nummer 8 for Anders. Han scorer altså på sit første forsøg her. Høj, god aflæg. Christian Bentsen. 2 point med venstre op. Han er immediate offense, Christian Bentsen, der kommer ind. Fed aflevering af Chris Nielsen. Vi ser. Høj, mistet bold. I er stadig Søren Ian! Nej. Det er old man running. Forrest Gump on the way. Og hvis ombestemmer, så 2 hænder. Der selv ikke stjæler den. Mike Nielsen tilbage til Chris. Øj, god aflevering! Og så er det Bonel Colas. Scoring tæller, og nullet skal tørres. Scoring tæller. Quincy Okoli. Det der, det var altså nastiness. Hvor ser det lidt ud fra Okoli. Prøv at tænke dig at have den her fysik. Burgess og Mike Nielsen med. Jamen, det er fænomenalt godt lavet af Quincy Okoli. Quincy Okoli med albuen. Ja, vi kan let finde de 3 point, og det kan... så får vi da lige op. Chris Nielsen til Bonel Colas. De 2 har altså været partners in crime gennem en årrække nu. De Randers, og her viser de, hvad sådan et samarbejde kan bære frugt. Her må Troy gerne vil have. Chris Nielsen kalder ham væk. Det er faktisk en slabet aflevering, det her, og det fungerer. 2 point. Chris Nielsen med det uventede. Her ser vi lige Chris Nielsens aflevering. Altså, det er nærheden af en genialitet, det der. Og fantastisk reageret også, af godt set, fordi at den kommer fra modsatte side vinkel. Af ham. Der ser vi der. Det er meget, meget godt. Lærke rundt om stigningen. Lidt hurtigt skud, men Quincy Okoli rydder op i bedste stil. Tip dunk godt lige. Og må det bare være dejligt som skytte at have sådan en, der kan følge op på, når man en gang imellem, så står der en viser her. Og nu får vi endelig den kamp, som vi har ønsket os. Finalekamp. Lovett! Troy Gonzalez! Assisteret af Mike Nielsen. Ja tak. Lige præcis det her, som doktoren han har bestilt. Mike Nielsen finder, han har en åben træer. Mike Nielsen! 3 point! 16 sekunder nu. Bakker med en træer. Kan de bare? Og de mister bolden. Og så smider de den væk. Kenny Barker med en træer. Kassas finde et godt skud, det her. Ja! Adrian Kassas Philip med en træer. De må ikke fejle nu. De må ikke fejle. Kenny Barker. Vi skal i overtid. 89-89. Hold nu op et par store scoringer. Så fik vi gang i den her DM-finale.